far no doubt. Dig. Yndlingspersonligheder på tv, Huxi og Julie fra Boogie. Vi har i dag fået æren af at præsentere de nominerede i kategorien Årets Bemærkning. Det er rigtigt, og det er jo altså en pris, som bliver uddelt til en eller flere personer, som i løbet af året har bidraget til det danske sprog. Uddelt sprogblomster, kan man jo næsten sige. Og det er flot. De nominerede i kategorien Årets Udtryk er Ufo og Jepper for Jamen, præcis sådan der, Jepper. Jamen, præcis sådan der, Jepper. Hihaw! Rockerklubben Svinene for udtrykkene. Hihaw, det er fedt. Hihaw, det er fedt. Og Pivert. Og jeg kan egentlig ikke forstå, at man ikke må tage sig en Pivert nede på sådan en bibliotek. Hop, hey! Ungdomsklovnen hey! Krølle for Hep, hey! Hop, hey, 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 hey, hop, hey, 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 hop, hey, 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 hey. Yeah. Skal vi se på det, Hus? Skal vi gøre det? Årets bemærkning går til Ufo og Jepper. Præcis. Sådan der. Det er Løb, kan man måske sige det, hvis man bliver glad for mig? Jeg vil gerne have lov til at sige tak til pladeselskabet og tak til... Ja, prøv at skride med dig, mand. Hvad fanden laver du? Kan du ikke... Vi skal lige have... Han har vundet. Breaker! Så tager jeg lov! Tak for lovet, så deler vi den sådan, ikke? Drenge, vi skal nok... jamen, det er meget ked af. Jeg er meget ked af det. Vi siger lige tak for prisen, og du ved, at den går ud til Ufo og Jepper, så... Ja. De der svin der. Ja, det, wow. Ja. Ufo og Jepper! Drenge, hvis I går ud den vej. Ja, det... Selvom lortet går af mode. Det er